Og i dag har vi en gæst med os i studiet, og velkommen til dig, Max Bismann. Tak for det. Når du er her i dag, så er det fordi, vi har bedt dig om at synge en af dine dejlige sange. Ja. Og det må vel også siges, at det er en skøn perle, du har fundet frem til os. Hvad er det, vi skal lytte til? Det er en sang, der hedder Fyld min kop, Gud. Fyld den op, Gud. Og det er en af mine egne yndlingssange. Den hørte jeg første gang nogle piger fra Jamaica synge, og det gjorde stærkt indtryk på mig, og derfor gav jeg mig til at oversætte den med det samme, og har sunget den lige siden. Og det er jo en sang om Jesus, der sidder ved sygekars brønd sammen med en kvinde, som skal til at drage vand op af brønden. Og så siger Jesus, du kan få det levende vand, så du aldrig skal tørste igen. Og det er ikke sådan en helt almindelig vand, Jesus tilbyder, men det er selve frelsen, han tilbyder kvinden. Og det virker med det samme, så farer hun ind i byen og tilbyder alle de andre, de kan også få høre, hvad Jesus har at sige til dem. Så hun bliver missionær lige med det samme. Og det var så dejligt. Vi glæder os til at høre. Følg min krop. Værsgo. Tak for det. Som kvinden, der sad ved sykerbrønden, længes jeg efter mere af dig, min Gud. Jeg længes efter mere af Jesus, så at jeg kan gå med glædes på. Fyld min krop, fyld den op. Oh,
Tak, Max, for denne dejlige sang.